dag er vi taget til Hanrup, hvor der er to mennesker, der skal overraskes. Og hvem det er, det ved Erling meget mere om. Det er to dejlige piger, som den ene, hun er Sognegårds, hvad hedder det? Ja, Sognegårds bestyrer. Og hun står i køkkenet derude, og madmor samtidig for os alle sammen, hun laver maden til, når vi har et eller andet, og vi har en sognecafé, som hun varter op for, kun med kaffe og sådan lidt. Men hun er en, vi kan gå til og spørge om alt muligt. Der er jo mange enkemænd, der blandt andet ikke lige ved det ene og det andet. Ikke? Og det kan vi bare spørge hende om. Hun laver et fantastisk stort stykke arbejde derude, og er vældig. Så ved de, vi kommer på besøg i dag? Nej. Så det bliver spændende. Det skulle det helst ikke være. Kære Jette, du er ikke alene sognebestyrer, eller sognegårdsbestyrer. Du er også køkkenekspert til stor glæde for det, der kom, for dem, der kommer til de forskellige arrangementer, og der foregår her. Og der sker jo rigtig mange ting sådan i løbet af året. Og så styrer du også caféen derude, Sognegårdscaféen. Ja, du er jo næsten som en mor for os alle sammen derude, for vi kan komme med alt muligt spørgsmål til dig, og med det samme så slår du enten til din telefon op, eller siger, at den klarer vi på et andet tidspunkt. Vi kan ringe til dig og høre, hvis vi har problemer, og det er, du er en rigtig sognegårdsbestyrer. Det er derfor, vi med stor glæde vil overrække dig en kurv. Jeg ved ikke, det. Og sige tusind tak for den måde, du er på her. Tusind tak skal I have. Og tak, fordi I viser mig den tillid, som det er med det job, jeg har. Så tusind tak. Jette, du kom jo lige pludselig i fjernsynet. Ja. Du er med i vores program, der hedder Fordi du er noget særligt. Okay. Og det har vi jo hørt i dag, at du er jo noget helt særligt. Havde du forventet, at du kunne blive på at blive udsat for sådan noget her? Overhovedet ikke. Nej, det er vildt overrasket. Og jeg tænkte, at da Søren kom, for jeg står med fedtede fingre her, var ved at lave noget helt andet. Hvad skete der? Skynd dig at komme. Så jeg troede, det var noget alvorligt. Jeg troede, der var en, der var faldet om eller et eller andet. Nej, så jeg er meget overrasket. Hvad består din opgave? Hvad består din arbejdsopgave egentlig? Jamen halvdelen af tiden i mit job her, det er kirkens diakonale liv, altså det sociale liv her, og den anden halvdel, det er at forberede ting til forplejning til ting som det her for eksempel at bage kage, og vi har nogle kursister inde ved siden af, som skal have frokost og sådan noget. Så det består mit job i, og så lidt som Erling var inde på, jamen så er der nogen, der har fået en ny telefon, hvor tasterne ikke sidder, hvor de plejer at sidde, eller man skal have bestilt et eller andet, og så kan det jo samtidig være. Man bliver forskrækket, hvis det nu er, at I starter med at sige dial one i stedet for, så hjælper vi hende. Så hjælper jeg på den måde, hvis jeg kan hjælpe med folk på den måde. Og hvis der er noget, de ikke kan finde, eller har glemt noget, eller så prøver jeg at hjælpe på den måde, det bedste jeg kan. Hvordan vil du beskrive sovens medlemmer, beboere? Jamen, fantastiske. Se, prøv at kigge rundt, hvor fantastiske de er. Verdens bedste, ja, ja. De viser også en stor tillid ved, at vi får lov til at hjælpe dem på den måde, ikke også, og de kommer. Jeg har gjort det siden mit job det startede for 6 år siden. Og fra dag i dag, så kom der folk og viste den tillid, det var at komme. Så det er ret. Men fantastisk. I dag er jo at have et stykke arbejde, man skal have gjort. Ja. Det andet er at have hjertet med på arbejde. Ja. Det har du jo her, kan vi forstå. Jamen tak. Det synes jeg, jeg har. Det falder mig naturligt, og jeg gør mig umage. Så. Jamen, vi vil bare sige tak for dig så. Ja, tak. Ja. Og Erling, tak, ja. Der var noget med, at du, det var jo ikke den eneste, der skulle hedres i dag. Madeleine. Ingen gemt og ingen glemt. Det ved du godt, ikke? Madeleine, som jo er vores kulturmedarbejder. Det var tørstig. Man er helt tørstig. Du er vores kulturmedarbejder, og du har været ansat i Hanrup i rigtig mange år. Du startede som sognemedhjælper, som det hed dengang. Og der var en anden slags arbejdsrytme, der var på det tidspunkt. Det er jo mange år siden. Mette, det er blandt andet derfor, du virkelig har fortjent denne kurv og et stort held og lykke.
i dit videre arbejde herude. Du har virkelig fortjenesten. Med 2.000 tak for din måde at være på herude. Ja, selv tak, min ven. Stille og rolig jysk. Ja, det er det jyske. Ja. Ej, jeg sætter den i det. Så kom du også i rampelyset med det. Ja, altså, jeg er lidt også chokeret, vil jeg sige. Hvad betyder det for dig at få en anerkendelse for noget, man egentlig gør, ud over det sædvanlige? Jamen, det er jo bare skønt. Jeg må sige, det er noget stor overraskelse. Jeg tror ikke, Jette og jeg ville have set det komme overhovedet. Så det er bare skønt. Altså, skønt at få noget påskyndelse for det arbejde, vi laver. Så. Hvad for en arbejdsopgave kan du ramle ud i løbet af sådan en daglig dag? Jamen, jeg har jo ansat mig til børn og unge. Så jeg har jo det lejestue og babysalmesanger og minikonfirmander og konfirmander. Og så er jeg heldigvis også hver tirsdag en café for voksne her, så det er skønt også at komme med til. Og nu er det blevet for evigt på tv, at du er noget særligt. Ja, det glæder mig. Det er godt at vide. Altså, det burde vi jo alle sammen få at vide hver dag. Så I er noget særligt derude. Tak for det. Jamen, det er også tak. Tak fordi vi måtte forstyrre jer, og fortsat det gode arbejde. Ja, tak. Det skal vi gøre. Det var en overraskelse her i Handerup Sogn. Hvis du har nogen i din bekendtskabskreds, en kammerat eller en veninde, der gør en forskel for andre mennesker, uden nødvendigvis at få noget for det, men har hjertet med i det, så meld dem til vores program, fordi du er noget særligt. Tak fordi I så med. Vi ses. Hej.